større end vores egen verden. En større kraft. En dybere mening. Påsken handler ikke kun om, hvad der sker, når vi dør, men hvad der sker, hvis vi lever. Det handler ikke om noget ydre, men om, hvad der bor i os. Det er ikke en religiøs forhandling. Det er en indre forvandling.